fortæl, hvad det er for et spørgsmål, du har. Hvorfor kan vi ikke altid være sammen som nu? Det ville jeg gerne forklare, hvis bare jeg kunne. Du er en del af mit hjerte, hvad end der så sker. Gensyn, min ven. Når uen er omme, så ses vi igen. Tror du, at alting måske kunne blive ligesom før? Jeg kunne give dig det rigtige svar, når du spørger. Hvorfor har voksne så svært ved at leve i fred? Det er ikke så let at forstå, men jeg håber, du vil. Du er en del af mit hjerte, hvad end der så sker. Men jeg ville nu ønske, du altid var her. Vi siger ikke farvel, men på gensyn, min ven. Jeg synes, at det her har været den dejligste dag. Har man det ret, ser man ikke, hvor tiden bliver af. Tak for i dag, jeg må nok hellere sige farvel. Så rigtig sødt, hilsen og mor, og pas godt på dig selv. Du er en del af mit hjerte, hvad end der så sker. Men jeg ville nu ønske, du altid var her. Vi siger ikke farvel, men på gensyn, min ven. Når uen er omme, så ses vi igen. Når uen er omme, så ses vi igen.